alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at lave den her video, fordi i dag der skal vi nemlig teste en måltidskasse inden fra HelloFresh. Til dem, der ikke ved det, så har jeg faktisk lavet to af de her videoer før, hvor jeg har testet årstiderne og nemlig måltidskasser. Det skal lige siges, at den her video den er lavet i samarbejde med HelloFresh, så det her det er altså reklame for dem, hvilket jeg er super glad for at få muligheden for at prøve en måltidskasse, som jeg ikke havde hørt om før, og derfra egentlig bedømme, om det egentlig var det værd. Samtidig med det, så har jeg altså fået en rabatkode til jer derude, hvor I kan få 30% på jeres første ordre inden for HelloFresh. Det eneste, I skal gøre, er faktisk bare at bruge mit link lige nede i beskrivelsesboksen, og så får I de 30% plus gratis levering. I må sindssygt godt like den her video lige nu, hvis I godt kunne tænke jer flere af de her videoer, hvor jeg testede måltidskasser. Jeg synes generelt, det er et super, super fedt koncept, og hvis man for eksempel er sådan en som mig, som ikke er super kreativ i køkken eller god til at lave mad, så det er en super god måde at prøve nye opskrifter og spise lidt varieret en gang imellem. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Så har jeg altså lige modtaget min pakke her fra HelloFresh. Jeg tænker da lige, at vi selvfølgelig skal få åbnet den, se hvad der er, og få sat det på køl og frys og det hele. Så skal vi se her. Du har god smag. Tak, tak. Det der er inde på deres hjemmeside, det er faktisk, at man kan få fire forskellige sådan kategorier. Få klassisk, vegetarisk, familievenligt og hurtigt. Der er opskrifterne sgu da. Hold lige nu op, mand. De ligger der lige her. Jeg tænker lige at vise jer, hvordan kassen ser ud. Den ser sådan her ud. Jeg tror lidt der, at det kunne ligne sådan en til grønt. Og en masse poser her. Så jeg vil egentlig bare få pakket ud. Sat alt på kølt og så videre. Og så ses vi altså bare i morgen til første måltid. Så står vi altså her og skal lave første opskrift fra måltidskassen. Og i dag der laver vi simpelthen denne her, som er, jeg undskylder allerede på forvejen, for jeg kommer ikke til at udtale det her rigtigt. Kofta med appelsin, tabule og citrondressing. Der er simpelthen listet alle ingredienserne her med et billede, og jeg fandt ud af, at her er der et grå cirkel. Og det betyder faktisk, at det er denne her, hvor der er en grå cirkel. Så alle måltiderne er delt op i en farve. Det første, vi skal bruge, er simpelthen noget oksekød. Så skal vi bruge, er det her couscous? Det må det sgu være. Så er der mynteblade, der er persilleblade, tranebær, en appelsin, en citron, en enkelt tomat og en agurk. Så skal vi bruge den her fresh American style krydderimix og noget kyllingebouillon. Og så skal vi altså bruge et enkelt hvidløg. Og så skal vi til sidst bruge noget raps. Der står, at den her opskrift den er børnevenligt, og den tager 35-40 minutter at lave. Og så er der faktisk beskrevet her med billeder og steps på, hvad man skal gøre, hvilket jeg lige nu allerede ret fan af, så lad os se, om det kan lade sig gøre for mig. Jeg er altså blevet færdig med retten her. Altså når jeg kigger på det, synes jeg sgu det ser meget lækkert ud. Men jeg tænker egentlig bare, at vi lige får smagt på det. Faktisk det er meget lækkert, at der er appelsin i. Det gør lige sådan et eller andet. På billedet her, der er dressing faktisk ikke blandet i selve sådan det her. Der ligger den bare ved siden af. Men jeg synes, det så lidt halvfesen, der tørt ud. Så jeg har blandet min dressing sammen med couscousen.
Mm. Okay, de smager faktisk ret godt. Jeg tænkte faktisk her til sidst med alle mine opskrifter, jeg vil give dem nogle stjerner. Ud fra sådan opskriften, hvor sådan let den var at lave, hvordan det gik. Og til sidst sådan smagen, hvordan det smager. Og jeg synes faktisk, at opskriften var ret let. Jeg synes ikke, at der var noget, jeg sådan havde svært ved, eller ikke forstod, eller noget som helst. Så det var helt klart bare 5 ud af 5. Der var overhovedet ingenting. Smagen. Altså, jeg synes, det smager godt, og jeg kunne måske godt finde på at lave de her kofta. Jeg ved ikke, det er det rigtigt. Igen. Men jeg kunne nok også godt tilføje nogle flere grøntsager for at gøre det lidt specielt og lave det sådan lidt mere. Men jeg måske give den 4 ud af 5, fordi det smager faktisk godt, det lykkes. De her smager godt, men den mangler lige sådan det sidste for at være en femmer. Så det var faktisk alt for første måltid i dag. Så er vi kommet til dag 2 med måltidskasser. Og i dag der skal vi simpelthen lave cremet pasta med kylling, cherrytomater og nu er jeg på ingen måde ved, hvad det er. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Jeg synes, det ser rimelig lækkert ud. Altså bare pasta, ost og cherrytomater, det er allerede bare godt sammen. Nå, der står faktisk her, at den er børnevenlig, tager 25-30 minutter. Lav mig som en af de første retter. Det har jeg da næsten også gjort. Jeg tænker lige, at jeg finder posen frem med alle ingredienserne på. De ingredienser, vi selvfølgelig skal bruge, er kyllingelårfilet. Så er der basilikum, cherrytomater, gulerod, et løg. Så er der den her Italian Style krydermix, skråstreg krydderiblanding. Der er noget kyllingebouillon, et hvidløg, pasta, og så skal vi bruge creme fraiche. Og så er der simpelthen denne her, som er det her peron, men det er jo så en ost. Super! Vi skal også have brugt rivejern. Det er jeg ikke. Altså, der står kun, den tager 30 minutter at lave, så jeg tænker lige bare, at vi kommer i gang. Så er jeg altså blevet færdig med retten her, og ærligt talt, det ser røv lækkert ud. Jeg synes virkelig, det ser godt ud. Det eneste, der lige er, det er jo, at jeg har ikke noget rivejern. Så jeg har så skåret osten ud, og det er jo ikke det samme, som at det er sådan et lækkert reddet. Ej, men jeg glæder mig helt vildt. Jeg synes virkelig, altså det dufter også så godt. Jeg tror, det er en lille smule varm, så jeg skal måske lige... Det smager så virkelig godt, det her. Åh gud. Ej, det var faktisk, altså seriøst, lige hvad jeg havde lyst til. Sådan en rigtig god pastaret. Altså, det her, det var virkelig, virkelig let at lave. Altså, der var ingenting. Alt kørte. Altså, det er helt klart en 5 ud af 5'er i nedlavning og opskrift. Jeg synes, det er lidt vildt, men den får altså også 5 ud af 5 i smag, fordi det smager røvgodt. Altså, sådan virkelig. Og det synes jeg egentlig er lidt vildt, fordi så specielt er den heller ikke. Det er ikke så tit, at jeg laver pastaretter, så sådan... Men det var simpelthen alt for i dag, og så ses vi bare i morgen til dag 3. Så er simpelthen i dag blevet dag 3, og vi skal i dag lave chichilla chips. Når jeg sådan lytter til navnet, så lyder det jo ikke sådan helt vildt spændende. Jeg synes bare, det ser meget lækkert ud, og måske en anden måde at lave sådan nachos. Men vi kan jo lige tage ingredienserne her. Jeg har faktisk en fræs her, der er noget reddet mozzarella, så er der nogle majs, der er de bønnerne, eller det sorte bønner, en tomat, hello mexican krydderimix, der er en agurk, gulerod, et rødt løg, en lime, et hvidløg, og så er der selvfølgelig chichilla chipsene. Så altså umiddelbart tror jeg, det er meget let at lave, men lad os prøve at se, hvordan det går. Nå, vi skal egentlig bare starte med at hakke en masse ting, eller vi tænder lige ovnen først. Nå, nu har min bønne ting stået og
hygget lidt. Der stod, man skulle stege rødløg, bønner og majs i cirka 4-5 minutter. Og så skal jeg tilsætte hvidløg og den her mix. Lad det simre. Og så skal jeg tilføje tomatsovs og vand. Men der er altså ikke noget tomatsovs. Det fatter jeg ingenting af. Så jeg lige sådan åbnet i nogle af de andre poser, for at se om der var noget. Det var der altså ikke. Så det er selvfølgelig en lille smule irriterende, vil jeg sige. Så jeg bliver lige nødt til at tilføje noget tomatsovs, jeg har selv. For at få den her lidt lækre. Ja, det ved jeg heller ikke. Okay, jeg kan ikke engang vise jer, at der var koriander. Det viste jeg da ikke, gjorde jeg. Okay, der er heller ikke nogen koriander med. Hvad fanden? Altså, jeg er generelt ikke sådan specielt vild med koriander. Altså, der er ingen måde sådan vild med koriander, men altså, det er da virkelig, virkelig. Jamen, det var da også ret irriterende, tænker jeg. Det har jeg da ikke oplevet med nogen af de andre her. Ingen koriander. Det er sgu sjovt det der med, at det er tit den simpleste opskrift, som faktisk er noget lort. Det kommer til at se sådan her ud, og det ligner overhovedet ikke det på billedet. På ingen måde. Lad os prøve at se. Der er også det her creme fraise her, som altså, det smager faktisk ret godt. Men nu er jeg generelt også rigtig, rigtig vild med bønner. Det er så godt. Det er så undervurderet, altså. Jeg kan lide alt der i den her. Det er sådan lidt mere, jeg synes mere, det er en chichilla-salat, end det chichilla-chips. Det smager godt. Altså, det gør det. Selve opskriften, det var jo let at lave, men når det er med, der faktisk mangler to produkter. Jeg ved godt, at det kan ske, og det er fint nok, det er lige de to produkter, men det er sgu lidt irriterende, så jeg vil helt klart sætte opskriften til en 4, fordi det var let. Men det er sgu lidt svært, når opskriften nogle gange er lidt svært at vurdere. Smagmæssigt, så det fejler ingenting. Det er jo bare chichilla chips med grøntsager, hvis man skal være rimelig, ja. Det smager rigtig godt, altså sådan, det er virkelig lækkert, rigtig mexicansk. Der skulle lige have brugt noget guacamole, så er det faktisk været perfekt. Så jeg vil give den 4,5, for den, jeg synes den er bedre end 4, men den mangler lige noget guacamole. Men vi ses bare lige om lidt igen, som er i morgen. Så er vi altså i dag nået til dag 4 med måltidskassen, og i dag der skal vi simpelthen lave honning og sojamarinade kylling med hvidløgsris og peanuts. Jeg elsker kylling i marinade, altså jeg elsker også hvidløg. De ingredienser vi skal bruge, det er selvfølgelig noget kylling, der er spinat her. Så skal vi simpelthen bruge en lilla gulerod, det har jeg aldrig nogensinde set før. Så er der selvfølgelig de her ris, der er jordnøds, det er bare peanuts, er det ikke? Det er peanuts, der står bare jordnødskerner. En agurk. Jeg føler, der har været agurk i alle opskrifter. Så er der hvidløgsedike. Der er hele 3 hvidløg. Og så er der soja. Og så er der simpelthen noget honning. Lad os egentlig bare komme i gang. Så er maden altså færdig her. Jeg synes faktisk for første gang, at det ligner det på billedet ret godt. Jeg er meget spændt på, hvordan det smager. Her er der nærmest alt undtaget gulerod. Skal lige... Okay, det smager faktisk godt. Oh my god! Det skulle helt vildt. Jeg prøver altså lige at smage sådan gulerod uden. Det smager faktisk ikke noget specielt.
Jeg kan ikke komme over, at det er det fjerde ret, og jeg ikke har gjort noget galt. Altså, når hvad sker der? Ej, det smager virkelig lækkert. Ej, det er helt vildt. Jeg vil sige, jeg er generelt ikke særlig vild med syltede ting, så jeg spiser faktisk aldrig syltede agurker. Man kan sige, de smager anderledes. De smager lidt hvidløg, og man kan godt smage, at de har ligget et eller andet. Man kan sagtens, hvis man godt kan lide det, at lade dem ligge længere tid, så de bliver lidt mere. Men for mig er det fint, at det bare er sådan lidt smag. Oh my god. Jeg vil helt klart give den en 5 ud af 5 i opskrift, fordi det var super let. Der var ingenting. Altså sådan, det var helt vildt. Kan jeg give det her en 5'er? Altså, det smager mega godt. Mega lækker smag. Jeg kan godt lide det der med, at der er nogle sammensætninger af nogle grøntsager og noget kød og noget ris og nogle peanuts. Og den her marinade er bare super god. Det er bare virkelig lækkert med risene. Og der er intet ved den, der er dårligt. Altså sådan, ingenting. Så på den måde må det jo blive en 5 ud af 5. Altså, der er ingenting. Det smager virkelig lækkert. Så det var simpelthen alt for i dag. Og så ses vi altså i morgen til den sidste dag. Så står vi altså her på femte og sidste dag med måltidskasse. Og vi har sidste ret her i dag, som er svamperisotto. Og helt ærligt, så glæder jeg mig bare, at det skal ikke lige nu. Jeg føler mig, at jeg har set rundt på de sociale medier omkring, at folk rigtig godt kan lide risotto. Altså, jeg har smagt risotto en gang i mit liv, og det var sådan en købe i sådan en boks. Og jeg var ikke særlig glad for det, og jeg har aldrig lavet det før, og jeg har ikke rigtig nogen forventninger. Men jeg tænkte jo selvfølgelig, at jeg skulle prøve noget nyt, og det var faktisk derfor, at jeg valgte den. Og for at se, hvor let det egentlig er at lave, men ja. Men jeg føler altså også nogle gange, at det er hele målet ved at bestille sådan nogle måltidskasser, det er altså at prøve noget nyt. Og det er det, jeg gerne vil, så det er derfor, jeg har bestilt den, så jeg håber virkelig, at det kommer til at gå godt. Men det, vi skal bruge, er spinat. Så skal vi faktisk bruge den samme ost, som vi gjorde forleden. Den her lille italiensk satan. Fanden er det her salvine. Det har ingen idé om, hvad er. Altså, jeg ved ikke, det er. Vi skal bruge en citron, og så er der de her valnødder. Selvfølgelig svampene. Der er grøntsagsbouillon, 3 hvidløg, og så er der risotto ris. Men lad os egentlig bare komme i gang. Hey, jeg glemte lige, der er også en porre. Ja, der er sgu da. Nå, sådan der. Der stod faktisk i starten af opskriften, at man skulle tænde ovnen. Det har jeg glemt. Så det har jeg lige gjort nu, fordi at den her risotto skal i ovnen. Overfør risottoen til et ildfast fad. Dæk det til med sødpapir og bag det i 22-60 minutter. Eller indtil risen er møre og vandet er den suget ind. Okay, jeg har ikke noget sødpapir. For helvede. Sødpapir er ikke godt for miljøet, har jeg hørt. Kommer det her til at gå? Det er virkelig ikke så lækkert ud. Men så lad os proppe den i ovnen. Så har jeg simpelthen lavet risottoen færdig her, og altså, jeg synes ikke rigtig, den ligner den på billedet. Det vil jeg ærligt erkende. Altså, det er ikke dårligt, men det er virkelig bare ikke mig. Altså, nej, det er jeg ikke sådan helt... Nej, det er jeg faktisk ikke så glad for. Altså, jeg synes faktisk, at selve opskriften, den var ret let. Der var ikke noget. Jeg synes ikke, den lige der på billedet, og måske skulle min ris have en lille smule mere. De er ikke sådan helt inderst inde bløde, men jeg synes bare ikke, det er sejst. Altså, det er faktisk ikke mig, det her. Altså, ude for opskriften, synes jeg, den var let. Men jeg er mega usikker på, om jeg har lavet det rigtigt, fordi hvis det smager sådan her rigtigt, det kan jeg simpelthen ikke forestille mig. Jeg synes på ingen måde, det ser spændende ud, det her. Altså, ud fra opskriften giver jeg den en 4. Fordi jeg synes egentlig, den var let, men jeg er sgu lidt i tvivl, om jeg har misforstået et eller andet siden, at jeg synes bare, jeg har hørt så mange snak så godt om risotto, og nu står jeg her ret skuffet. Men den får altså ikke nogen stjerner på mad. Det smager overhovedet ikke. Det smager ikke særlig godt, det her. Det kan godt være, det er mig, der har lavet en fejl, men det smager virkelig, virkelig ikke særlig godt. Jeg synes også, det er okay. Nu har jeg haft så mange gode ting, så det er okay, der kommer noget, der ikke er sådan specielt godt, fordi... Altså, jeg synes bare ikke, det ser specielt spændende ud. Det var egentlig så alt for i dag, og så synes jeg bare, vi skal komme videre til slutningen.
Det var faktisk alt for denne video. Jeg håber, I har nydt den. I skal selvfølgelig huske, at I stadig kan få de her 30% på jeres boks. I skal bare bruge mit link lige nede i beskrivelsesboksen. Ærligt talt har jeg faktisk været ret tilfreds. Vellykket, hvis man skal sige det sådan, når man ser igennem videoen. Da jeg lavede min sidste video fra årstiderne, det var kaos. I kan se den lige heroppe. Det var fuldstændig. Hold nu op. Det var helt sindssygt. Så sådan alt i alt har jeg faktisk været meget tilfreds med det. Jeg synes, det har været super fedt at prøve det af. Og jeg synes generelt, at hele konceptet har fungeret super godt for sådan en som mig. Så for mig er det altså en kæmpe tommel op. Jeg har været så glad for det. I skal selvfølgelig huske at følge mig ind på min Instagram, der som altid står lige her. Der er online, når I kan finde mig her. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg nåede til. Men jeg håber selvfølgelig til sidst, at I alle sammen har det super godt. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!